Ja, så blev klokken 11:30. Kan den ikke? Og Kemi og mig, vi sidder sådan lidt og tårer på vores computer. Og Kemi, hun sidder og hører musik og synger med, og jeg sidder og er i gang med at uploade videoer og tage og billeder og så videre, sådan så I kan se, hvad vi har tåret dagen væk med. Og vi sidder og får... Det skal være sjovt. Se vores sunde livsstil her. Ja. Kemi, henter du forresten ikke lige flere colaer? Gud ja. Jeg henter lige en cola. Ja, tak. Kemi går lige ud efter nogle colaer. Og lavet et alfahop på vejen ud. Ja! Så må vi bare gå ud efter nogle flere, når vi løber tør. Hold nu af! Fucking light, man! Jeg ved godt, det er light, men jeg kan jo ligesom ikke tåle det andet. Nej, jeg ved det godt. Så du må ikke gå... Jeg kan ikke godt for, at jeg er syg, vel? Jeg skal nok lade. Du er syg i hovedet. Ja, det er jeg jo netop. Vi skal også have fat i en toaster. Ja, det skal vi. Så vi kan få restet af dem her. Ja, det skal vi. Og en toaster, det bliver nemlig rigtig morsomt. Det prøvede vi i sommerferien. Ja. Se, hvad vi også har købt i dag. Se, hvad det er mix. Toaster. Det er mix. Se, og der er Tokyo Hotel på fartaget. Kæft, jeg tror, vi får for meget sukker. Lidt i sekunde, here yet, hals i fest. Og muligvis også lidt hjerneskade på grund af håret. Vores smukke højlagskamp. I skal nok få set den. Bare rolig, jeg skal til at uploade den. Nej, nu stopper den. Vi skal have en ny sang. I skal nok få se vores højlagskamp. Vi fik faktisk optaget to. Den ene, der havde tæsket, jeg tæskede faktisk Kemi i begge to. Men jeg er ikke bare på gulvet. Jeg er i begge to. Svag Kemi. Okay, mand. Gugget jeg ej. Du kan selv være svag. Nej. Svag unge, mand. Ja, jeg er en kvinde, mand. Det fik vi også ud af det. Det fik vi også fastslået. Men det var hyggeligt at hilse på jer alle, men jeg er nødt til at smutte nu. Ja.